vi har ikke lyst til, at der er racisme i først og fremmest fodboldverden, men slet ikke i samfundet, selvom at det desværre finder sted hver eneste dag. Den her hyldes var faktisk FC Nordsjællands idé. Kian Hansen, vores gamle holdkammerat, sendte en sms, om vi kunne ringes ved, og jeg ringte op, og vi fik drøftet omkring den her verserende sag, der ligesom udspringer i USA med den her tragiske død af George Floyd, som alle sammen vi er bekendte med og berører os. Det var faktisk en beslutning, som jeg tog på vegne af truppen. Jeg ved, at vores trup den er multikulturel. Jeg ved, at folk med det samme vil støtte op omkring det, og da jeg nævnte det et par dage efter til en af vores morgenmøder, jamen, så var alle folk klar på at støtte op omkring det. Af personlige relationer, jamen, så kommer man jo for eksempel fra FC Midtjyllands Akademi, hvor vi har haft en masse spillere fra Afrika, fra Nigeria af. Og jeg har da været enormt glad og beæret over at få en indsigt i, hvilken kultur, hvilken ophav de har haft, og derved så får man en helt anden forestilling omkring, hvad er det, de ligesom kommer fra, hvad er det, jeg kommer fra, og hvad kan vi bidrage med hinanden til. Og der er altså masser af spændende ting, og man kan tage fat i, frem for at man ser ned på hinanden, kun på grund af hudfarve. Historisk set har jeg ikke været sådan enormt deltagende i debatten, når det handler om fodbold og politik. Men jeg synes netop her, når det også er noget, der som er personligt, i den forstand, at det er noget, som jeg har været vokset op med, siden jeg var 15 år, med at være sammen med folk med anden etnisk baggrund. Her snakker vi også med andre hudfarver. Og der synes jeg, det er vigtigt, at vi som især Midtjylland, som omfavner forskellighed, jo netop også støtter op omkring, at samfundet skal afspejle, hvordan hverdagen også er, og den er forskelligt. Jeg ser det som et privilegie, frem for at være en last. Selvfølgelig er jeg opmærksom på, at når man kommer med et statement, eller man kommer med en ytring, så vil der jo altid være nogen, som er på den anden side og er uenig. Og den uenighed, den må hjertens gerne være der. Den dialog tager jeg gerne også. Sådan skal det også være. Vi kan jo ikke alle sammen være enige, men når det gælder om en åbenlys ting som racediskrimination, så synes jeg bare, at der burde vi i hvert fald gå sammen omkring det, og så se, at vi egentlig er lige. Derfor så skal vi respektere hinanden, og der burde ikke være forskel på, at man har en eller anden hudfarve, som gør, at man er mindre værd, fordi det er man absolut ikke.